Det er hos lægerne. Goddag. Men skal vi prøve at tage blodtrykket imens? Ja. Vi går til praktiserende læge over 40 millioner gange om året. Det svarer til, at hver af os går til læge 8-9 gange hvert år. Nu er det jo mit levebrød, du snakker om, men jo, der er en tendens til, at man måske går lidt for meget til lægen. Hvis vi virkelig går for meget til lægen, så kan brugerbetaling måske være løsningen. Hvis vi skal have penge op af lommen hos lægen eller på skadestuen, så går vi der ikke så tit. Og samtidig kommer der penge i kassen. Sådan kan vi give sundhedsvæsenet et ekstra bidrag. Men er det i orden? Og er vi parate? Jeg synes, vi betaler så meget i skat, at jeg synes ikke, der bør være brugerbetaling. Og jeg tror ikke, at der er så mange, der elsker at rende til læge, at de udnytter det. Så kunne man jo godt sige, at man skulle have en 50'er med hver gang du går til læge. Det vil heller genere mig, men jeg synes bare, at det er en god idé. Jeg tror, at alle, som er hos tandlægen, altså voksen tandplejen, ved jo, at for hver 100 kroner, der er en regning fra tandlægen, der hiver man jo selv de 80 op af lommen. Så brugerbetaling er jo ikke ukendt. Vi kender det fra fysioterapi, vi kender det fra medicin, og det svarer faktisk til, at brugerbetalingen udgør omkring 17% af de samlede sundhedsudgifter. Langsomt. Jeg kunne godt frygte, at det blandt dem, der ikke har så mange penge i det danske samfund, måske vil rykke endnu mere ved den tærskel for at gå til lægen. Allerede nu er det sådan, at hos tandlægen, hvor man jo betaler lidt, der er der mange, der bliver væk, indtil de har fået et rigtig stort hul. Det vil sige, så er de rigtig fået ødelagt tænderne, og så er det meget dyrere. Man kan godt klare sig uden tænder, men man kan ikke klare sig uden en lever eller uden en tyktarm. Så hvis de her sygdomme får lov til at vokse, fordi folk venter med at gå til lægen, indtil de er rigtig syge, så sparer vi ingenting. Men der er også gode argumenter for brugerbetaling, og den bruges mange andre steder. Jeg hører jo ofte, at der vil komme en social massegrav i Danmark, hvis jeg skal til at betale 100 kroner og måske op til 1000 kroner sammenlagt i et år for at gå til praktiserende læge. Både i Norge og i Sverige har det været normen, at man har haft brugerbetaling for at gå til den praktiserende læge i mange år. Så lad os tage over broen. Her, cirka 100 km fra København, møder vi den 45-årige ingeniør Rune Valsø. Han har boet i Sverige med sin familie siden 2001. Man betaler 150 svenske kroner per gang man kommer, og småbørn er gratis. Og så får man et klippekort, hvis man som mig er kronisk syg. Det vil sige, at når man har passeret 900 kroners grænsen, så er det gratis resten af året. For mit eget vedkommende, så er der ikke noget, der holder mig tilbage fra at gå til lægen, nej. Men hvis jeg er syg, så er jeg syg. Vi ved, at vi skal dyrke motion, spare på fedtet og kvitte cigaretterne. Men skal sundhedsvæsenet også kræve det af os? Personligt tror jeg ikke, der går så lang tid, før man begynder at stille krav til folk omkring deres livsstil. Så folk i en tidligere alder bliver opmærksom på, at de sparer altså sig selv for både sorg og samfundet for problemer, hvis de holder sig lidt mere i balance. Vi er selv skyld i mange af de sygdomme, som samfundet betaler for. Og mange behandlinger virker dårligt på grund af især rygning og overvægt. Sundhedsvæsenet ville vinde, hvis vi alle passede bedre på os selv. Vi har meget fokus på den rigtige levevis, og hvis vi efterhånden også, når patienten kommer ind, kan analysere og sige, hov, du har vist ikke spist så meget grønt her den sidste uge, så det gjorde noget, du må lige. Hvis det ligger som en mulighed, tror jeg også, det er noget, der vil blive talesat. Vi begynder at diskutere det. I øjeblikket er der meget fokus på rygerne. De næste er måske dem, der har glemt at spise gulerødder. Måske også den her med, var det ikke dig selv, der gik op på den der sorte pukkelpist nede i Østrig og brækkede dit ben? Kunne du måske godt lige selv betale for den operation? På den måde tror jeg, at vi vil se krav stillet for det offentlige. Så skal du give den her ballon et ordentligt spark. Kom. Ja! Kan vi også bidrage mere ved selv at give en hånd med i sundhedsvæsenet? På sygehuset i Hillerød bruger man allerede frivillige. En af dem, Margrethe Mortensen på 76, der er en af Røde Korsets patientstøtter. Du skal lige henvende dig der. Ja, så ordner de resten. Tak for det. Ja, velbekomme. Man føler, at man er noget for nogen. Jeg har overskud til det, og folk er glade for det her. I går for eksempel var jeg til 6-7 forskellige undersøgelser i forbindelse med min sygdom. Ikke? Jeg skulle have blodprøver, EKG og en masse undersøgelser. Jeg ville aldrig have fundet de afdelinger, hvis jeg var alene. Tusind tak. De er også på skadestuen i Hillerød, de frivillige. Det er en dejlig hjælp.
Nå, du har vist været i røntgen, hva'? Vi andre, vi kan gå sådan og støtte lidt og være lidt nursing omkring patienterne. Men det er den faglige kapacitet, der skal bruges. Skal vi betale ved lægen og på skadestuen? Skal det offentlige stille krav til, at vi lever sundt? Og mon flere frivillige er vejen til et godt sundhedsvæsen?